fortsat en rejsning, den her. Det er altså nogen af Henrik, han vil skal have. Igen. Har du allerede træt? Jeg var her til midnat i går. Så var det ude på nu. Ja, der var der lige nogle af dem derovre. Den der pavillon, hun spiller lige en bil af i to. Nej. Jo. Så vi må lige to dem. Så fri af. Det var så fri af hele. Jo, det er lidt Det halve det er væk der, det er julen. Altså dem er på, de vejer ingenting. Jeg tror, de vejer Så du kan jo selv egentlig teoretisk set, hvis du nu havde 4 hjul eller 2 ekstra hjul på den. De er altså meget ren overskud. Dem håber jeg ikke, de knækker ligesom de andre. Det kan jeg ikke. To det ud af en gang. Hvad fanden er nu han hedder? Jeg har først lige fået 106 hjul hjem til den anden. Har du en sang, Henrik? Ja. Bare fyr ned. Det skal jeg billede. Sådan. Det var bare meget godt med mig. Lige nogle hammer. Ja. Skal jeg være der? Ja, hvad? Har I fundet det her i? Det er lidt, ikke? Så du har ude smugtag? Ja, da vi var nede på Melder Selv, så kørte det noget sådan. Vi kan dele med mange. Ja. Kun til at sige spejl. Det må jeg ikke komme. Jeg har været med at sætte min på, for jeg ved bare 1, 2, 3, sådan der. Har I fået noget af det til at høre? Den er der kørt dernede. Af sig selv? Hvor er alle de der skalabiler, der er på dig og sådan noget? Ja, men den røde græs, der er det er jo nogle der trækker på den, så er det lange lidt over. Men det store der, det er meget fint. Og det er noget på det der Griffith dæk på, og kan blive Altså, jeg slet ikke hørt min næste. Jeg kan godt mærke, at det mangler lige højt. Det må tiden vise.
er mange mennesker hernede også. Jamen, det er jo fordi, den ikke drejer så godt, så det er lidt svært for mig at vurdere den der vinkel der. Ja, muligt. Den kører altså noget bedre, end jeg havde regnet med. Jeg hørte det ligesom helt ærligt. Den klør meget bedre end den hele anden. Jeg købte jo sådan en CPR-check, en eller anden måde fra Pima, og vil have sat på, men den fik jeg ud. Inden du fik den i brug? Ja. Jeg fik lavet et eller andet, og så den kan dreje, når man kan kigge ud. Den kan kigge ud. Og det var der en gate, det er sådan, at det er det. Øj, det var godt, jeg fik den kofanger af mig. Jeg tænkte det nok. Nu kan jeg fandme lade den komme rundt. Og du er blevet nærmest lydløs nu jo. Ja. Ej, den kan stadigvæk gå på bagskærmen. Tak. Der er kofanger i. Nej, det var nok at låse den. Ja, den har jeg også ordentlig flex. Så bare med det der mikrohjul, det er så. Jeg tager lige, men stadigvæk. Øj! Der røg karossen der. Jeg tror, du er ved at tabe noget, Laura. Du har en støddæmmer der har lidt skidt. Nej, den skal sidde sådan der. Nå, okay. Og det er det der nye low gravity. Nej, jeg kan det lige godt. Ja. Og den sidder jo heller ikke så godt fast, når det bare er magnet. Det kan jeg have fået en ris, så. Men din støddæmmer, er den ikke helt fucked? Nej, de skal sidde sådan. Nå, jeg troede seriøst, den var knækket af. Nej. Nå, Det lignede det faktisk. Men ja, du kan se, Nå, hvad det der vil er sige, på den. den sidder ligesom på Ektonen, eller hvad? Ja, den gør sgu da. Ja, Jeg troede kraftedeme, at den var brækket af. Jeg tænkte, så for helvede, der knakte nogle jeg støddæmmer. ser min støtte, men så bare lidt længere frem, men den har også det der space lock der, eller hvad det hedder. Hvad sker der for min bil? Den er helt vild med dig. Du ved godt, det er altså ikke sådan, man får små biler. Nå for helvede, jeg tror der kom 24 ud af det. Det bliver vi altså nødt til at tage til næste år. Det synes jeg fandme er godt. Jeg skal bare lige have lært det her lidt bedre, og så skal jeg lige have lært den her bil at dreje noget mere. Fordi det her lidt for en bil, du kører med. En Gen 7. Okay. Det er noget med, at man kunne måtte noget på en akser, fordi den har det med. Den er åbenbart skavank, at den ikke kan dreje sig eller skarpt. Du kan op den til en Gen 8, så skal du bare se. Ja. Nej, jeg glemte.
lige mærke, at det blev vindstille her. Der var han jo. Bro. Kom du lidt senere, eller har du bare gemt dig godt? Nej. Jeg kom lidt senere, der var lige noget skoleværk, der lige skulle... Nå ja, der var den næste. Skole havde fødselsdag. Jeg var inviteret til noget fejring. Så måtte vi gøre sådan. Ja. Det er fordi, jeg kom til at slukke for det, så skal jeg lige ind. Det skal lige have justeret. Nok jeg har det varmt inde. Jamen, skal jeg da ikke ud og gå? Jamen, det er da ikke skidt af. Nej, jeg gider ikke. Jeg er hjemme og skille fælde ad. Jeg kører bare. Tak. Det var pænt af dig. Jeg lige lægge sådan en kæmpe sten. Ja, det var også bare for sjov. Kører vi nu? Jeg er klar. Tak for snakken. Jeg har fået at vide, at vi skal videre. Det er så det skilt, der Det er sådan en virkelig koncentrationsudfordring. Jeg tror altså bare, du ramte de uheldige steder. Du har fået dem, fordi mine dæk, de kunne ikke nå til de to. Du har en bræt under. Nej, fronten hang fast over i batteriets side. Nå, var det fronten? Venter rundt så. Godt kørt.